Jeg synes, at være oppe i Golanhøjderne, det var virkelig betagende. Meget vildt og sådan grønt og bakket og flot. Sabbaten ved Gravemuren var helt fantastisk, og møde de lokale, især et kristent kvarter. Det er fantastisk at være ved Jordans kilder i dag, vindblæste Golanhøjder og ørken i Judæa. Det har været helt fantastisk. Og så sådan det enkelte highlight, det har helt sikkert været på tempelpladsen oppe ved siden af klippehelligdommen og Al-Aqsa måske. Det var stort. Vi var kom til Palæstina og så muren ved Bethlehem og snakkede med de palæstinensiske studerende. Så den mest chokerende oplevelse har nok været at se muren mellem Vestbredden og Israel. Og så måske også se jøderne nede ved Gravemuren. Den ekstreme religiøsitet har været en stor oplevelse. At gå rundt i Jerusalems gade med alle de mange mærkelige mennesker, der er. At vi tog en tur til Koran og få lov at kravle op i grotten. Og så synes jeg, det var ret stort at gå langs Jordanfloden, da vi var ude at se til Danmark. Det må være nede ved muren, fordi det var så voldsomt, og det var virkelig sådan rørende og også lidt skræmmende at så høre palæstinenserne sidde og sige. Bagefter tror jeg synes, at det var sjovt at stå på Golanhøjderne og hundefryse den ene dag, og så en uge efter være nede i Judæas ørken ved Masada og være ved at dø og hede i 40 grader varme. Den største personlige oplevelse har været at bade i Geneserets sø, stikke en hånd i Jordan, floden og bade i Det Døde Hav. Vandring i ørkenen og besøg i. Det har været at spise på American Colony Hotel, samme sted som min gud Chuck Norris også har spist, og derefter så har det været nok at se Qumran-skrifterne og hulerne. Tel Dan var helt fantastisk, og så synes jeg, at turen i Bethlehem og altså over i det område og komme over muren, det var virkelig utroligt at være. Jeg tror, det største for mig har været at få sat ansigter på en konflikt, som er så betændt og som er så uløselig. Og høre de personlige beretninger fra folk, der lever i det og med det til hverdag. Det synes jeg var Caesarea, fordi at det var en vidunderlig ruinby, og der var fuldstændig grønt hav og lækker temperatur. Det var sådan paradisisk, og sådan, så der var et historisk vingesus, fordi Josef havde været biskop der, og han underskrev den mekanske trosbekendelse, og det var helt vildt. Det mest overraskende, som jeg kan regne med, det var klart aftenen nede ved Gravemuren dagen før sabbat. Det var utrolig stemningsfyldt og meget overvældende. Blandt med Sharin og se et samfund, der er så lukket og stadigvæk fungerer, og det har været at se kulturen dernede, kulturmødet imellem palæstinenserne og israelitterne, og hvordan de lever sammen. Se det og se muren i Bethlehem. Jeg synes, det bragte en følelsesmæssig dimension, som man ikke rigtig får ved at se på alle de der ruiner, pæne som de er. Fagligt har det nok været Qumran-skrifterne og kravle rundt i hulerne, Og personligt så har det været at opleve konflikten mellem palæstinenserne og israelerne sådan på tæt hold med mennesker fra begge sider. Det var meget voldsomt og meget rørende. Noget af det største, jeg oplevede, det var, da vi var i Bethlehem og mødte 2 unge på universitetet der, og oplevede, at de faktisk havde håb i en situation, som jeg synes virkede fuldstændig håbløs. Det var, da vi tog ind i Opstandelseskirken og så det sted, hvor Jesus var blevet salvet. Det gjorde et kæmpe indtryk på mig. Israel-Palæstina-konflikten. Og kom til Bethlehem og snakke med nogle folk derovre. Og se begge sider generelt. Seforis og oplevelsen i dag hen ved Gravemuren, hvor man kunne få lov til at komme helt hen til Gravemuren og stå tættere op ad den og så se alle de små stykker papir, som var lagt ind i muren med bønner. Det gør ret stort indtryk på mig at være oppe i Golanhøjderne og opleve den politiske situation. Jeg oplever, at et land faktisk er klar til at gå i krig. Da vi var ved Qumran, det synes jeg var rigtig, rigtig spændende. Og da vi var ude og flyde i Det Døde Hav, synes jeg også var super fedt. Og så da Anders han så over sig og kom for sent, var det allerbedste. Med at besøge de forskellige mennesker, både på den ene og den anden side af muren, og så man kan høre på min stemme, også det sociale samvær.